Ventetiden er forbi. Kom og se premieren på KIF på Disney Channel. Træd ind i en vidunderlig fremtid med episke og farverige eventyr. Afrika, som du aldrig har set det før. Se Kisasimoto Generation Fire. Alle hverdage fra den 28. august kl. 4 på Disney Channel. På Disney Channel er der ét ord, som er lige med sjov. KIF. Nye serie starter den 21. august kl. 3:30 på Disney Channel. Elitestyrken har overtaget Disney Channel. Kom med vores fantastiske superhelte på deres mission for at redde jorden i Lab Rats. Elitestyrken på Disney Channel. Knoglekøbing er et meget specielt sted. Menneskene ser anderledes ud. Maden er underlig. Men eventyrene er for vilde. Vil du med vennerne på episke oplevelser? Tag med Lucia på en rejse ind i en magisk verden i Ulehuset på Disney Channel.